Hvis ikke vi giver folk mulighed for at få en uddannelse, så spilder vi jo talent, som kunne have været brugt til at skabe velstand. Hvis ikke folk kan komme på hospitalet og blive behandlet, jamen, så kan de heller ikke arbejde og skabe værdi. Nu beskriver du selv det der med, det er usikkert at være iværksætter. Hvorfor skal det være det? Altså, hvorfor er det sådan, at hvis man er selvstændig, så skal man have en dårligere social tryghed end lønmodtager? Altså for eksempel... Jeg kan ikke modtage dagpenge, for eksempel. Det kan jeg altså, ikke, så hvis jeg bliver syg på et tidspunkt, så er jeg fucked. Der, da corona ramte, ikke? Langt de fleste af os, vi kunne sagtens undvære. Der er alle mulige konsulenter, og mediefolk og journalister og sådan noget. Men hvem var det, vi ikke kunne klare os uden? Så det var pædagogerne nede i børnehaven, sygeplejerskerne i meget høj grad selvfølgelig, og de ansatte på hospitalerne. Og det var dem, der sad nede i supermarkedet. Og alligevel så er det sådan nogle job, som sådan ikke har særlig meget prestige, mange af dem. Hvorfor det? Jeg er ikke så glad for det der kortformat. Nej, klart. Jeg synes, det er sådan, det bliver taget ud af kontekst tit, og det bryder mig ikke så meget om, at det er ligesom... Jeg sammenligner lidt med, når folk vurderer de der korte clips, at det er ligesom, du vurderer en film ud fra traileren, ikke? Jo, det er rigtigt. Ja, at det synes jeg, det er lidt en skam. Så jeg prøver også at gøre folk opmærksom på, når der fylder rigtig meget i mit liv. Det er alt det her TikTok. Jeg synes, at rigtig mange unge mennesker er blevet afhængige af den her meningsløse scrolling. Ja. Så jeg synes også, jeg har når jeg selv er på platformen, en eller anden pligt at fortælle folk i, altså hvad den egentlig er designet til den her app. Ja. Og hvordan egentlig er de her algoritmer er designet til at pille ved dit dopamincenter i hjernen, at du bare skal fortsætte med at blive med at bruge det, ikke? Det er helt vildt. Folk bruger det 8-10 timer om dagen, og der er mange unge mennesker, der bruger det, ikke? Ja, og det er uden, altså, og det er bare det der med at sidde sådan der. Der kender du lidt selv. Altså, så er det bare fra Twitter og sådan noget, jeg bruger også alt for meget tid. Men det er lidt noget andet, føler det ikke. Det er sådan, det rammer ikke lige så hårdt ind i dopamincenteret, du læser noget på tekst, som det gør med, at du får de der videoer, så den ene video, der er fyldt med alle mulige farver, og den anden er der video, så kan der være en enhjørn, der kommer flyvende ind, ikke? Og så skifter det, og sjove kattevideoer, og jeg ved ikke hvad. Ja. Altså, så på den måde, så føler jeg, at man bruger lang tid. Det er også dit arbejde et eller andet sted. Ja, det er også, men stadigvæk. Altså det der med for eksempel nogle gange få tid til at læse en bog. Altså om aftenen for eksempel, når jeg ligger og skal sove. Før i tiden, der læste jeg jo en bog, indtil jeg skulle sove. Nu ligger jeg altid bare og kigger lidt. Jeg skal lige kigge på nyheder, og så er jeg lige på Twitter, og så er jeg lige på Instagram. Og altså, det er jo bare, altså, ikke den... Det tager i hvert fald tid fra noget andet, ikke? Jo. Men selvfølgelig, for mig er det meget en del af min arbejde. Jeg tror faktisk, hvis ikke jeg havde det arbejde, så tror jeg, jeg ville overveje at slet ikke være på. I hvert fald ikke være på Twitter. Hvis ikke det giver mig særlig meget godt. Men det er jo en kommunikationsplatform, ikke? Fuldstændig. Og den er stor. Og den betyder meget. Altså, jeg har tit den der oplevelse, der sker et eller andet politisk. Jeg laver en skarp kommentar på Twitter, og så er det, der for eksempel løfter mig ind i P1-debat, eller debatten, eller sådan noget, fordi jeg senere, om vi så, du tweetede om det, så derfor er du inviteret ind i den her debat, ikke? Så den bliver brugt meget af journalister. Altså, så nogle gange der er også en artikel, der kommer ud af, at man ligesom har... Så der er sådan et samspil mellem sådan de gamle medier og... Det handler også om lidt Twitter, føler jeg, og farm-reaktioner, og sådan lave lidt, hvor man kan sådan chokere folk på en eller anden måde, fordi så kommer der flere interaktioner, ikke, på dit opslag, og så får du mere reach. Helt klart, man skal i hvert fald, altså... Nu er jeg jo altid forsigtig med, at ligesom, altså jeg vil ikke skrive noget, som ligesom ikke er inden for skiven, men det er helt klart, du skal i hvert fald formulere dig sådan klart og skarpt. Altså, det er jo ikke så meget på den ene og på den anden side. Mm. Det er jo nok en af vilkårene på en eller anden måde, ikke? Pelle, mit første sådan spørgsmål til dig, det er sådan lidt et todelt spørgsmål. Og den første del, det er, hvorfor du valgte at gå ind i politik, og var politik egentlig, som du forventede, inden du gik ind i det? Det kommer også lidt an på, hvad man mener med politik. Altså, jeg er faktisk sådan lidt født ind i sådan en familie, hvor politik fyldte ret meget. Min mor er socialrådgiver og var ligesom aktiv i sin fagforening, og det handlede også meget om sådan noget med, at der, selvom folk havde begået kriminalitet og sad i fængsel, så skulle de jo også have et ordentligt liv, og de skulle ud igen og blive rehabiliteret. Så hun var meget altid aktiv omkring det, og var... Så jeg blev slæbt meget med også til demonstrationer, da jeg var barn, og der blev råbt meget TV-avisen derhjemme, når der var et eller andet. Så jeg er egentlig vokset op med, jeg kan huske, at jeg tit faldt i søvn, da jeg var barn med, at der så var møde inde i stuen, og stemmerne der kværnede, ikke? Så jeg er ligesom opdraget til det her med, at man tager stilling til samfundet, og man reagerer på ting, man synes er uretfærdige, og man tænker over, hvordan andre mennesker har det, også dem, der ikke har været lige så heldige som en selv. Så på en eller anden måde er det kommet sådan ret bogstaveligste forstand ind med modermælken. Det er helt tilbage også fra min mormor, som også var meget politisk bevidst og aktiv. Og så da jeg så selv blev ung, så engagerede jeg mig også som i ungdomspolitik og som aktivist, og så gik der mange år, før det sådan blev politik som Christiansborg. Det havde jeg slet ikke troet, da jeg var ung. Så
det var sådan derhen, det bar mig hen, for det er jo der, man kan være med til, i hvert fald et af de steder, hvor man vil være med til at præge, hvordan samfundet udvikler sig, og være med til at ligesom kæmpe for det, man tror på. Og det er sådan set på den måde drivkraften det samme for mig i dag, som det altid har været. Det er bare, altså, man hører radioavisen, eller man læser en artikel, eller man ser i de sociale medier, måske mere nu om dagen, så ser man ting, som tænker, det er bare, det er ikke okay. Det er så forkert. Det er ikke okay, at mennesker bliver behandlet sådan, eller hvad det nu er. Og så prøve at gøre det bedre. Prøve at reagere på det, se om man kan gøre tingene anderledes. Så det er i virkeligheden bare det, der er sådan min benzin. Det er det stadigvæk i dag. Jeg er stadigvæk sådan meget... Altså, jeg kan stadigvæk råbe af TV-avisen. Ja. Nu ser jeg ikke så meget TV-avisen mere, men altså... Så det tror jeg sådan, at det er sådan en social indignation, tror jeg, man kan kalde det. Var det... Nu nævner du selv lidt det her aktivisme, fordi jeg også lige var den og lavede noget kort research på dig, inden du kom her i studiet i dag. Var det i din tid som aktivist, som gjorde, at du oplevede en masse uretfærdigheder, som gjorde, at du så vil tage skridtet videre ind til politik, hvor du reelt set kunne gøre en forskel? Nej, det var nok mere tilfælde. Altså, at det er lidt tilfældigt nogle gange, hvor man blev båret hen, og jeg blev ligesom båret ind i sådan besætbevægelsen, som det hed dengang, ikke? Hvor jeg brugte meget af min sådan pure ungdom med at besætte huse, og meget af det var sådan ret radikalt på mange måder. Meget af det, og også meget af det var noget som jeg i dag synes var åndssvagt. Men man kan sige, baggrunden for det var jo det samme. Altså netop det, jeg sagde før, ikke? At når det kom til hele det her besætbevægelsen, så handlede det om, at der var mange unge mennesker, der er svært ved at få et sted at bo, og så stod der en masse huse, som der er jo ingen, der brugte, og så flyttede man ind i dem. Og det var jo selvfølgelig ulovligt, men omvendt var det jo også uretfærdigt, at der var folk, der ikke havde et sted at bo, og der samtidig var nogen, der spekulerede i at have deres hus stående tomme. Så, men altså, det var jo så også et politisk miljø, som var meget sådan radikalt, både handlinger og holdninger. Der er meget af det, jeg totalt fortryder i dag. Men det, der var det sådan, hvad kan man sige, det gennemgående, det har været det der med sådan en holdning om, at verden kan gøres bedre og mere retfærdig. Altså, at der er for få, der har for meget magt, og der er for få, der har for meget rigdom, og der er for mange, der har for lidt magt og indflydelse over deres eget liv og over det samfund, vi har. Altså, der er for stor en ulighed i, hvad vi har muligheder, og det er uretfærdigt. Så det er stadigvæk det, der er det drivende. Så da jeg ligesom var blevet voksen og var ved at få børn og begyndte at få en uddannelse, og jamen, så kunne jeg godt se, at hvis man skal påvirke verden og Danmark, så var det noget andet, der skulle til, end bare at gå og råbe i gaderne, selvom det også kan være vigtigt. Og det var derfor, jeg så startede med at faktisk arbejde i Enhedslisten, og så på et tidspunkt, så tænkte jeg, at det kunne også være sjovt selv at prøve at stille op. Jeg var rådgiver for vores tidligere leder, Johanne Schmidt-Nielsen, og det var super sjovt og spændende, men på et tidspunkt, så tænkte jeg, at det kunne også være sjovt at selv være den, der sparkede til bolden, og ikke kun støbte kuglerne, og så stillede jeg op og blev valgt til Folketinget, og sad der i en periode, og så har jeg været ude en periode nu, og nu er jeg så vendt tilbage, og er så også blevet leder for Enhedslisten, eller politisk ordfører, som vi kalder det hos os. Og hvordan har det været så, at lige pludselig skulle tage den her lederrolle, og lede et helt parti? Jamen, det har været fedt, synes jeg, altså, men selvfølgelig også et stort ansvar, altså i den forstand, at vi, ligesom alle andre partier, så er der en masse mennesker, der arbejder frivilligt en masse timer i hele landet og ude i alle afdelingerne. Og de er jo meget afhængige af, at jeg gør det ordentligt. Hvis jeg begår fejl eller fucker op, så går det ud over alle. Så det er et meget stort ansvar, synes jeg. Men jeg har også rigtig mange, der er rigtig gode folk omkring, der hjælper, gode kollegaer i folketingsgruppen, pissedygtige medarbejdere. Og så er jeg da stolt over at have fået lov til at ligesom spille den rolle. Jeg synes, det er vigtigt. Altså, jeg synes jo, Enhedslisten har en vigtig rolle at spille lige nu. Vi har en regering, som jeg ikke er specielt tilfreds med. Socialdemokraterne er jo ligesom skiftet hold, kan man sige, ikke? Er gået over til dannet regering med højrefløjen, og der bliver det jo set fra vores synspunkt enormt vigtigt, at vi står stærkt, og at vi forhåbentlig efter et folketingsvalg kan få et nyt flertal med en meget stærkere venstrefløj. Det er jo det, jeg arbejder for. Hvornår fandt du først ud af,
at Mette Frederiksen ligesom havde planer om at stifte den her midterregering. Man hørte det jo lidt under valget, ikke? Men hvornår fik du det første fif? Hun sagde det jo lidt allerede inden, og også nogle måneder før, men jeg må indrømme, at jeg troede ikke rigtigt på det, ligesom mange andre. Altså for det første, så var det... på det tidspunkt, der var den daværende formand for Venstre, Jakob Ellemann-Jensen, ude at sige, at de vil aldrig nogensinde gøre Mette Frederiksen til statsminister, og det er jo kun sådan 2 gange i Danmarks historie, eller sådan noget, man har haft sådan en regering, og den overlevede ganske kort i begge tilfælde, så det var jo ikke sådan noget, man lige regnede med ville ske. Jeg troede egentlig mest, det var sådan noget valgflæsk. Altså, der er mange i Danmark, der godt kan lide fortællingen om midten, og i hvert fald som fortælling. De har så ikke så godt kunne lide det, da det blev til virkelighed. Det er jo en meget, meget upopulær regering, ikke? Den har jo mistet... Der var en måling her lige før påske, hvor den var helt nede på 35% af stemmerne, ikke? Altså, det var nok lavt. Ja. Så jeg troede egentlig ikke på det, men det viste sig jo at være det. Og der kan man da godt ærge sig lidt over, måske at vi ikke gik lidt hårdere til det under valgkampen, at vi ligesom jo blev ved med på en eller anden måde at bakke op om Mette Frederiksen på en eller anden måde. Der skulle vi måske have været mere skarpe. Hvordan har det påvirket Enhedslisten så nu, i forhold til, hvad I ligger på af måling? Har det været positivt for jer? Vi ligger rigtig godt lige nu, ikke? Og det interessante er sådan set mere, hvis man ser på hele venstrefløjen, altså både Enhedslisten og SF og Alternativet, de er lidt mere op og ned, men samlet set står venstrefløjen i Danmark stærkere end nogensinde nærmest, tror jeg, meningsmålingerne, ikke? Vi står til omkring mellem 20% og 25% til sammen med alle målinger. Og det jo betyder, at vi jo til sammen med større end Socialdemokratiet, og det er jo meget usædvanligt. Det plejer at være dem, der er storebrorerne, og os, der er lillebroren, ikke? Og hvis der kommer et valg, der falder ud som det her, jamen, så er rollerne jo vendt om. Det er jo lidt det samme, vi ser over på højrefløjen, ikke? Med Liberal Alliance, som klassisk måske har været et lidt mindre parti, ikke? Som lige pludselig ser ud til at blive det store, eller et af de største partier. Så vi ser også en udvikling i virkeligheden. Midterregeringen har gjort, at der er mange, der ligesom bevæger sig lidt ud til siderne, både til den ene og til den anden, fordi at jamen grundlæggende tror jeg, det handler om, at den der idé om midten, det lyder måske meget godt, men i virkeligheden, politik handler jo om, at vi er politisk uenige, at der er forskellige, jeg tror alle, der er i politik, de vil gerne det bedste for deres land, og for deres befolkning. Vi har bare forskellige bud på, hvad det bedste er, eller hvordan vi skaber det bedste liv og for flest mulige mennesker. Men det er vel om at finde kompromiser også, ikke? Helt sikkert, men og det gør vi jo hele tiden i Folketinget. Det er jo ikke sådan, at når der er en rød regering, så er der ikke nogen aftaler med de blå, og når der er en blå regering, er der ikke nogen aftaler med de røde. Rigtig meget lovgivning bliver faktisk lavet på tværs. Men det at danne en regering på midten, tager på en eller anden måde også det politiske lidt ud, fordi rigtig mange af forhandlinger, de foregår jo så inde bag lukkede døre, hvor ingen rigtig ved, hvad der foregår. Og så kommer der sådan en grå grød ud, ikke? Altså, hvor ingen rigtig kan se sig selv i det. Hvor når vi har normalt vil det jo være sådan, at folk spiller med åbne kort. Det der, vi går efter. Det kan godt være, at vi ikke får det hele i forhandlingerne, men folk kan se, hvad der foregår i de forhandlinger. Så hele den her fortælling om, at den her regering sådan vil være handlekraftig, det har jo også ligesom vist sig, at det næsten er det modsatte. Ikke? Alt bliver placeret i kommissioner og syltekrukker, og så kommer den med sit store ældreudspil, men så kan de ikke finde ud af at få det forhandlet færdigt. Men hænger regeringen ikke også i en tynd tråd lige nu? Altså, der er mange mandater, der ligesom er forsvundet, ikke? Altså, hænger de ikke i nogle tynde nordatlantiske og færøske mandater lige nu? Ekstremt tynde, og det er jo sjovt, fordi Mette Frederiksen sagde, at grunden til, at hun ikke ville danne en regering med venstrefløjen, det var, fordi det var et alt for usikkert grundlag, ikke? Og siden der har vi så set, der er nogen, der kalder det klovnebussen, ikke? I Moderaterne, det vil jeg afholde mig fra, men i hvert fald er der faldet et par typer fra, ikke? Først Jon Steffensen, og så Mike Fonseca, og så senest her er der så Venstre, der oplever, at der er et folketingsmedlem, der så er skiftet, og det betyder, at regeringen har mistet det, man kalder det indrigspolitiske flertal, og det vil sige, at de er afhængige af de der nordatlantiske mandater, som jo, altså dem, som er valgt på Færøerne og Grønland, og som har lidt en tradition for at ikke blande sig i dansk politik. Og det er det er en ret selvdød regering, vi har lige nu. Så er der risiko for, at der snart kan komme valg et eller andet sted, hvis de mister flere mandater? Absolut. Altså, det er der. Der er jo 2 muligheder, hvis de mister deres flertal. Det ene er, at de prøver at få nogle flere partier med i regeringen. Det kunne være, at de kunne lokke de radikale til, eller andre partier. Og det andet er jo, at de så er nødt til at udskrive valg. Og så kommer det store spørgsmål, hvad der kommer bagefter. Og der er der jo ligesom
to alternativer i hvert fald. Du har ligesom Alex og hans flok på den ene side, og så har du også på venstrefløjen på den anden. Og det bliver jo spændende. Altså, jeg har jo kæmpe respekt for Alex, jeg godt lide ham, men jeg synes jo, den politik, Liberal Alliance står for, den er jeg jo ikke kæmpe fan af. Ja, du ikke er fan af deres politik? Jeg synes sådan, hele deres fortælling om frihed er ret sådan forløjet. Altså, jeg synes ikke, det hænger sammen med virkeligheden. Der er sådan en... Altså, for mig er socialisme og frihed meget tæt forbundet med hinanden, i den forstand, at sådan, jeg synes, liberalisterne og Alex og hans venner har den her fortælling om, at der er sådan en modsætning mellem personlig frihed og så ligesom stærke fællesskaber og vores velfærdssamfund. Og det er sådan en meget abstrakt fortælling, ikke? Altså, liberalismen, det er sådan noget, det er frie individer, der mødes på en fri arena og indgår frivillige kontrakter med hinanden. Men hvis man kigger på virkeligheden, så synes jeg bare, at det forholder sig meget anderledes. Der synes jeg faktisk netop, at det, vi har stærke fællesskaber og en stærk velfærdssamfund, er en frihedsmaskine, altså skaber frihed for de mange. Altså, hvis vi prøver at kigge for sådan historisk på det, ikke? Før vi ligesom fik for eksempel et velfærdssamfund, fagforeninger, som kunne forhandle på vegne af folk, der går på arbejde, jamen så var man jo som individ, som almindelig menneske, som gik på arbejde og på en fabrik eller en virksomhed, var man jo fuldstændig underordnet arbejdsgiveren. Altså de bestemte, hvornår man kunne holde fri, hvornår man kunne holde ferie, hvordan lønnen skulle sættes. Hvis du var utilfreds og brokkede dig, så var det bare ud på gaden, og der var ikke noget, der hed dagpenge eller andet, du kunne leve af, så du var jo en enormt ufri situation. Og det er jo det, at vi har skabt stærke fællesskaber sammen, som jo i princippet er en eller anden form for forsikringsordning, vi har lavet i fællesskab, der gør, at vi er blevet meget mere frie. Altså almindelige mennesker, ikke dem oppe i toppen, men det store flertal, der lever af at gå på arbejde. Man kan også sammenligne med USA, for eksempel, ikke, som er et meget mere liberalistisk samfund. Der er det jo for eksempel typisk sådan, at din ret til at komme på hospitalet og til at få sundhedspleje, den er knyttet til dit arbejde. Ja. Altså, det er en del af din løn, kan man sige. Men det betyder jo også, at arbejdsgiveren har meget mere magt over dig, ikke? For du godt ved, at hvis jeg får en fyreseddel her, jamen, så risikerer jeg ikke at kunne komme på hospitalet bagefter, fordi det har jeg ikke råd til. Og det skaber jo et magtforhold, som er meget anderledes. De har heller ikke ret til ferie i USA. Det er også, altså, de har ikke en ferielov, ligesom i Danmark, hvor man faktisk har ret til et antal ugers ferie sammen med sin familie, eller barsel, eller ret til at holde fri, når man er syg. Altså alle de der ting, vi tager meget for givet i Danmark, det er jo ikke noget, der er kommet af sig selv. Nej. Det er jo noget, som, hvis jeg må være så fri, socialister har kæmpet for og skabt op gennem de sidste 100 år. Og for mig at se, så for almindelige mennesker, der skaber det meget mere frihed end mere liberalistiske samfund. Men tror du, Alex vil afskaffe det? Altså hvis han kom til magten? Altså hvad er det, du er bekymret for? Jo, men altså, der er jo mange ting. Altså, hvis man ser på sådan noget som vores uddannelsessystem, der mener jeg jo også, det at vi for eksempel har gratis uddannelse, det at vi har SU, det er med til at skabe frihed. For det betyder, at man frit kan vælge, hvis man har talentet til det, den uddannelse, man vil, uanset om ens forældre har penge. Sådan er der mange andre steder i verden, i mere liberalistiske samfund, der kan du slet ikke komme på universitetet eller på en uddannelse, hvis ikke dine forældre har råd til at betale for det, eller du selv er født ind i velstand. Og altså, der kan jeg bare se, at Liberal Alliances politik handler om at gøre det fællesskab svagere, ikke? Altså, det handler om, at der skal skæres massivt på vores velfærdssamfund. Der skal skæres i SU'en, for eksempel, som jeg forstår, så skal den gøres, altså man skal ikke kunne få SU til en kandidatuddannelse, for eksempel. Der skal, skæres i dagpengene, altså det, at når du får en fyreseddel, så har du noget at leve af. Det er jo sindssygt vigtigt for ens frihed. Altså hvis nu du har en arbejdsgiver, som behandler dig som lort, så er det jo frihed for dig at kunne sige, rend og hop, altså, fordi du ved, du har noget at leve af, indtil du finder et andet job. Så for mig at se, så Liberal Alliances politik vil skabe mindre frihed for det store flertal. Sikkert mere frihed for nogle få, meget rige mennesker i vores samfund, men ikke for almindelige mennesker, der går på arbejde. Det er i hvert fald, og jeg tror, det er der er sådan en modsætning i forståelsen mellem liberalister og socialister, ikke? Altså er der en modsætning mellem ligesom individuel frihed og stærke fællesskaber? Eller er det netop stærke fællesskab, der giver dig individuel frihed? Og jeg synes virkelig, at sådan historien, og hvis man sammenligner lande rundt omkring i verden, viser meget klart, at stærke fællesskaber er forudsætningen for frihed. Og det er jo fordi,
hvis jeg nu skal blive lidt ideologisk, vi lever jo i en kapitalistisk økonomi, og den er jo kendetegnet ved, at de fleste af os, vi går på arbejde og lejer vores arbejdskraft ud til dem, som ejer virksomhederne. Og de betaler så en løn. Og det er det, som liberalister siger, det er en fri kontrakt, man kan jo selv vælge, men vi ved jo godt, at den kontrakt er jo ikke, eller det forhold er jo ikke et lige forhold, vel? Fordi vi skal jo kunne betale vores husleje. Vi skal sørge for, at ungerne får mad på bordet. Det vil sige, at vi er jo tvunget til at sælge vores arbejdskraft. Og nogle gange er der ikke arbejde til alle. Det er der næsten aldrig, faktisk. Lige nu har vi jo en helt særlig situation i Danmark, at der næsten ikke er nogen arbejdsløshed. Men normalt har vi perioder, hvor der er rigtig mange, der ikke er arbejde til. Og der er det klart, der står vi i et sådan afhængighedsforhold til dem, som ejer virksomhederne og bankerne og alt muligt andet. Ikke? Og det er ikke et lige forhold, og det er jo derfor, at almindelige mennesker med udgangspunkt i socialistiske idéer har organiseret sig sammen i fagforeninger, for eksempel. Det var fordi, vi var alt for svage, hvis vi stod alene over for arbejdsgiveren. For så kunne han bare spille os ud mod hinanden. Du kan få en lønholdsforhold, så du kan ikke. Eller hvad det nu kunne være. Eller hvis du er utilfreds, så tager jeg bare en anden ind fra gaden. Det kan man jo ikke, hvis alle er dækket af en overenskomst, for så skal man betale det samme i løn til den, der kommer ind fra gaden. Og det samme med velfærdssamfundet. For mig at se, er det sådan en stor kollektiv forsikring. Liberal Alliance snakker meget om dermed, når man andre folks penge, og så skal du betale for dem. Men virkeligheden er jo, at vi alle sammen, i det her system er jo smart på den måde, at vi trækker på det i perioder og bidrager til det i perioder. Ikke? Altså, der er jo ikke når vi børn for eksempel, så går vi i børnehave, så går vi i skole. Der trækker vi jo på fællesskabet. Det er jo fællesskabet, der betaler for det. Og så får vi en uddannelse, så trækker vi også på fællesskabet. Så går vi ud og arbejder, så betaler vi en pænt høj skat i Danmark, hvor vi ligesom betaler tilbage. Og så på et eller andet tidspunkt, hvis vi bliver syge eller bliver ramt af noget, jamen så kan vi igen trække på fællesskabet. Så det er jo det er jo ikke sådan, at det bliver tit fremstillet, som om der er nogen, der bidrager, og nogen, der ikke gør. Men langt de fleste af os, vi igennem vores liv, der gør vi jo begge ting, og det er super smart. Fordi det er med til at fjerne en masse utryghed og skabe en masse frihed for os alle sammen. For sådan tilbage i sådan, det tidlige sådan Italien, hvor ideen om en forsikring opstod, det var jo handelsskib, som skulle sejle fra bystaterne. Og de vidste godt, der var sådan cirka 10% chance for, at skibet sank. Så det, man gjorde, det var, at man forsikrede sig på tværs af hinanden, fordi du anede ikke, hvem det var, hvis skib. Det kunne være dit eller mit skib, der sank. Så derfor var det smart for dig at betale en forsikringspræmie, selvom det endte med, måske det var mig, der fik den. Men det kunne lige så godt have været dig. Og det er lidt det samme med velfærdssamfundet. Vi aner ikke, om vi cykler på arbejde og bliver kørt ned af en bil, der svinger til højre, og pludselig er super afhængig af fællesskabet fra den ene dag til den anden. Men er der nogen, der vil afskaffe vores velfærdssamfund, altså inde på Christiansborg? Jamen altså, Liberal Alliance vil jo i hvert fald beskære det meget, meget betydeligt. Altså, den her økonomiske plan, de står for, den vil jo, altså, så er der sådan lidt taltrylleri med, at så skal det offentlige effektivisere med 10%, for eksempel. Men det er jo bare i realiteten, at man skal skære ned. Så det er ikke fordi, jeg tror, at Liberal Alliance vil skabe sådan et amerikansk benhårdt samfund fra den ene dag til den anden. Men det er klart, at de er kritiske over for ideen om et velfærdssamfund, som vi kender det i dag, ikke? Og derfor er jeg bekymret. Altså jeg har kæmpe respekt for Liberal Alliance. Jeg synes, jeg kan rigtig godt lide Alex. Vi har det sjovt sammen. Vi går til karate sammen inde på Christiansborg. Okay, ja. Men politisk, der synes jeg, at det, de står for, er et meget andet Danmark, end det, jeg synes, vi har i dag, og som jeg synes er meget unikt i verden, også på en eller anden måde. Ikke? Altså, vi har jo et fantastisk land, og det er også tit det, når jeg snakker med folk, og ligesom skal fortælle dem, og sige, bror, du har det sindssygt godt her i Danmark. Altså, du skulle bare vide, hvordan det er at leve i andre lande. Altså, vi her i Norden, vi sidder i en total unik situation, at jeg tror nogle gange, vi har sådan et fjernt virkelighedsbillede, hvordan det fungerer ude i den virkelige verden, altså andre steder, ikke? Hvor der lever de overhovedet ikke nær så godt, som vi gør. Jeg føler, vi har et så godt samfund, et så godt land, hvor vi har muligheder for alt, som du netop nævner med at gratis uddannelse. Jeg har et eksempel fra USA, hvor at der var en kvinde, hun var enke til en meget rig mand. Hun valgte at donere alle sine penge til et medicinstudie hen i USA, og så tog hun alle de lån, de skulle tage for at tage den uddannelse,
det valgte hun så at sige, I skal ikke betale noget som helst, I får dækket alt jeres studiegæld fra nu af. Og der var jo jubelsprøl inde i den hal der, da de fik det at vide, ikke? Så det viser også lidt, hvor meget det betyder. Fuldstændig. Jamen altså, folk de går jo ud af uddannelse i USA med en enorm gæld, og på mange steder kan du kan slet ikke tage en uddannelse, hvis ikke du kan betale for det. Og det er jo, altså udover at det er uretfærdigt, synes jeg, altså så er det jo også sådan økonomisk dumt. Altså vi skal huske, de nordiske lande, som er nogle af dem, der omfordeler mest rigdom, og hvor uligheden, selvom den er vokset meget, trods alt er lavest, det er jo også nogle af de rigeste lande i verden. Og det tror jeg hænger sammen, fordi for eksempel, hvis ikke vi giver folk mulighed for at få en uddannelse, så spilder vi jo talent, som kunne have været brugt til at skabe velstand. Hvis ikke folk kan komme på hospitalet og blive behandlet, jamen, så kan de heller ikke arbejde og skabe værdi. Så det, og faktisk det med, at vi også har relativt høje lønninger, som også hænger sammen med, at vi har relativt høje skatter, det er også med til at presse produktivitet, det man kalder produktiviteten op, fordi at de mindst produktive virksomheder, de klarer sig ikke, de kan ikke betale den løn. Og så går de ned, og det betyder, at den arbejdskraft typisk flytter op i bedre lønnede stillinger, som skaber mere velstand. Så i den forstand er det også altså vores velfærdssamfund er også økonomisk ret smart. Og det er også en af de der myter, jeg synes meget er, ikke? Så siger man sådan, ja, men det tager ligesom, altså hvis man sådan en som Cepos, for eksempel Martin Aarup, den her fortælling om, at velfærdssamfundet ligesom gør os alle sammen til sådan nogle slaver, eller gør os alle sammen til sådan nogle krævementalitet og sådan noget. Men virkeligheden er jo, at vi er det mest arbejdsomme folk i verden. Altså, og et af de mest produktive folk i verden. For eksempel, så kunne man sige, men vi har høje dagpenge. Det synes jeg nu ikke, vi har. Jeg synes, man mister rigtig mange penge, når man går fra løn til dagpenge. Men hvis vi sammenligner med andre lande, så har vi selvfølgelig en bedre arbejdsløshedsunderstøttelse, mens man søger nyt job. Men så skulle man jo tro, at vi så også havde en meget høj arbejdsløshed end andre lande, men det har vi jo ikke. Vi har faktisk en meget, meget høj, det der hedder beskæftigelsesfrekvens, altså den andel af befolkningen, der er i arbejde, er kæmpe høj i Danmark. Ja. Så det er ikke bare retfærdigt, det er også, det er også økonomisk smart system, vi har lavet. Og det er derfor, jeg synes, vi skal passe på det. Er du sådan, når vi sidder og snakker om alt det her, så har det også, når jeg kigger på din profil, så har jeg tit tænkt på, om hvor stor en modstand du egentlig har til kapitalisme. Altså, hvis det stod til dig, kunne man så vil du så ønske, at kapitalismen var afskaffet, hvis at hele Vesten gjorde det, eller hele verden i og for sig gjorde det? Ja, altså, jeg tror, det kommer lidt an på, hvordan man definerer det. Altså, jeg har jo skrevet en bog, der hedder Nordisk Socialisme, og en af mine sådan, pointer i den, det er, at der nok aldrig er samfund, der er 100% det ene eller det andet. Altså, jeg tror ikke, jeg kan pege på et samfund i verden, der er 100% kapitalistisk, for det vil jo indebære, at al økonomisk produktion, for eksempel, var privat ejet af alle former for samkvem skete på et marked, og det findes ikke, og det kan ikke lade sig gøre heller. Schweiz og USA er nok tættest på, ikke? På en eller anden, der er lande og Indonesien, men selv hvis du ser på USA, de har jo store statsejede virksomheder, ikke? De har hjørner af noget velfærd, så virkeligheden tror jeg, at alle samfund er blandinger af forskellige måder at organisere og producere på. Og jeg vil sige, at de nordiske lande er jo blandinger. De har socialistiske elementer, vi har et stærkt velfærdssamfund, vi har meget store andelsvirksomheder, som er meget demokratiske af mange mennesker. Men vi har selvfølgelig også kapitalisme, ikke? Altså, og vi har et marked, der fylder ret meget. Så for mig at se, handler det ikke så meget om at vælge sådan mellem en sådan 100% kapitalisme eller 100% socialisme. Det handler om at finde den rigtige blanding. Og jeg synes så, der skal meget mere socialisme i blandingen, end vi har i dag. Sådan tror jeg helst, jeg vil forklare det. Og hvorfor synes jeg det? Altså grundlæggende, det der er min kritik af kapitalismen, det er jo, at den har en tendens til at koncentrere velstand, altså rigdommen, hos nogle få. Hvis den bliver overladt til sig selv, kan man sige. Kapitalismen som sådan. Det er jo, fordi der er nogle få, der ejer virksomhederne, ejer bankerne, ejer i dag også meget høj grad jo, altså sådan noget som algoritmer og patenter og alt det her, som er med til at skabe værdi. Men virkeligheden er jo bare, at der er jo ikke noget velstand, der bliver skabt af nogen alene. Altså, hvis du tog ud på en øde ø, eller en anden
ud på en øde ø. Den her podcast er ikke skabt alene, kan jeg så også lige sige. Der er folk, der betaler penge for at hjælpe mig med at drive den, ikke? Præcis, og der er sikkert også arbejdskraft bag helt teknisk, at den kommer ud og bliver lagt ud på YouTube og alt det på dine podcastkanaler osv. Sådan at, altså, hvis man tager sådan noget som medicin, lad os tage Novo Nordisk for eksempel, som jeg tjener rigtig mange penge lige nu, jamen altså, uden de mennesker, der står ved samlebåndet og laver medicinen, uden det rengøringspersonale, som sørger for, at det er sterilt, uden de ingeniører, som får idéerne til det nye, og forskere, som får idéerne til nye medicintyper, uden de lastbilchauffører, som kører det ud på hylderne, uden dem, som står og sælger det bag disken, så kunne der jo slet ikke være blevet skabt den velstand. Og derfor, når rigdommen alligevel ligesom går opad, og at mange af de mennesker, der er med til at skabe den velstand, ikke rigtig oplever det samme, men så er der i mine øjne sket et eller andet, som ikke er retfærdigt. Altså, at hvis velstand bliver skabt i fællesskab, så skal det også komme alle til gode. Og det er kapitalismen ikke så god til. Det kan vi så gøre 2 ting ved. Ja. Enten så kan vi gøre det, vi gør, eller vi gør det, vi gør ret meget i Danmark og også de andre nordiske lande, det var ligesom at omfordele. Det vil sige, når ligesom løn og indtægter er fordelt, jamen så har vi skat. Vi har skat på selskaberne, vi har skat på aktieudbytter, vi har skat på løn. Det ryger så ind i fælleskassen, og det er så med til at finansiere for eksempel vores uddannelse og sundhed, så alle har gratis adgang til det. Det er omfordeling, så man kan sige, man lader ligesom rigdommen fordeles uretfærdigt i første omgang, og så omfordeler man det. En anden måde, det er jo mere den socialistiske tankegang, det er jo, at kunne vi i højere grad eje de der ting i fællesskab? Altså kunne alle dem, der arbejder på en virksomhed, måske i højere grad være med til at eje den? Det har vi jo en tradition for i Danmark, ikke? Hvis man ser på sådan noget som Coop, for eksempel, som jo har, Fakta brug, det hedder det ikke mere. Nu hedder det et eller andet. 365, ja. Men altså, det er jo en af Danmarks største supermarkedskæder. Den er jo ejet af kunderne. Altså, det er jo 1,8 millioner kunder, som er andelshavere, og sådan set, så der er ikke nogen, der skal tjene penge på det. Og det er det samme med for eksempel Nykredit, altså som er en stor realkredit. Det er også, og det er helt tilbage fra 1700-tallet, der skabte man det faktisk for at forsikre hinanden. Og der er heller ikke nogen, der sådan skal tjene penge på det. Det er også derfor, de kan levere de billigste lån, fordi at man får de her kundekroner, som betyder egentlig, at en del af overskud bare bliver ført tilbage til dem, som ejer det. Og dem har vi jo masser af. Store dele af vores landbrugsproduktion er organiseret på den måde. Men er der ikke den her omfordeling her, der ligesom bliver snakket om, er der ikke en grund til, at der er det? Fordi den person, som så skaber virksomheden, hvis jeg går ud og skaber en virksomhed, og jeg ligesom er ejer og direktør af den virksomhed, så ligger jeg jo højst sandsynligt også rigtig, rigtig mange flere timer i det, plus jeg tager meget større risiko, og så er det vel også fair nok, at jeg tager den største bid af kagen for det, fordi jeg netop har taget den risiko. Jamen, altså, jeg tror, alle samfund har brug for folk, der er entreprenante. Altså, det har vi brug for. Vi har brug til folk, der får gode idéer. Man ser måske et eller andet, du har kigget ud over podcastmarkedet, og tænkt, der mangler det her. Og så går du ligesom i gang med at lave noget, som du synes mangler. Det er jo sådan, et samfund udvikler sig. Og derfor synes jeg også, det er fint, at man kan blive, at der er en gevinst for enden, også fordi der kan være hårdt arbejde i det, og mange timers arbejde, før det bliver til noget. Men det er klart, der skal være mening med galskaben. Altså, jeg kan ikke forstå, hvorfor nogen skal blive milliardærer. Altså, jeg synes ikke, vi har brug for milliardærer. Så derfor, ja, til at man skal kunne få noget ud af og få en god idé. Men man skal bare huske, som du selv siger, at der er også mange andre, der måske har bidraget, og næsten alle gode idéer bygger jo også på andre menneskers tidligere gode idéer. Så jeg tror, det handler om at finde den rigtige balance. Altså med at skabe gode rammer for folk og entreprenante. Og jeg tror heller ikke altid, altså jeg ved, der har været sådan nogle studier, jeg var til, jeg kan sgu ikke huske, hvad den hedder, som udgivet en bog om, hvad er det egentlig, der driver iværksætter. Det ved du måske bedre end mig. Jeg kan godt forklare det. Ja, præcis, men det var i hvert fald var det, som det der forskningsstudie viste, det var meget lidt drømmen om at ligesom hæve en milliard. Det var meget mere drømmen om at være sin egen arbejdsgiver og skabe noget unikt og alt muligt andet, men du... Den vigtigste faktor faktisk i det her, altså jeg har en drøm om at blive det, man kalder økonomisk fri. Og det er ikke for, at jeg skal ud og have en kæmpe bil, eller have et kæmpe hus, eller et eller andet. Det er simpelthen for at have mere tid. Tid til, hvad jeg synes, der er vigtigt. Tid til at være et menneske, og tid til at gøre nogle ting, som gør mig lykkelig, som har en stor betydning. For eksempel den dag, jeg får børn med min kæreste, så vil jeg rigtig gerne have tid til at være der for det barn. Og netop kunne sige, nu gider jeg ikke arbejde i 1 år eller 2, eller i hvert fald arbejde meget mindre, fordi jeg netop har så mange penge, at nu kan jeg bruge det på min tid i stedet, og så bruge de penge, jeg netop har arbejdet for, til at købe mere tid.
Så det er tiden, der er essentielt for mig i det her. Det er det, jeg gerne vil arbejde og slide og slæbe for, og bruge rigtig mange timer på mine projekter og være entreprenant, fordi man netop kan købe sig til mere tid. Så jeg tror, det er tiden, der er det vigtige. Jeg tror også, det er det der med at skabe noget. Hvis du kigger på en person som Elon Musk, jeg er overbevist om, at det ikke er penge på den måde, der driver ham, at det er fordi, eller det materialistiske i penge, der driver ham. Det er det med at skabe ting. Og det skal man bruge. De ting, han vil skabe, det skal man så bruge rigtig mange penge for at skabe. For eksempel at starte SpaceX og andre ting. Det synes jeg, det er jo gode ting for menneskeheden, han faktisk er med til at gøre. Så jeg tror ikke, han har solgt alle sine egne dele og ejer ikke rigtig noget, fordi han netop gerne vil skabe de her ting, og han er ligeglad med materialismen. Det for ham er lidt et statement at sende, hvor en mand som Jeff Bezos kan gå ud og finde på at købe en superjagt til $500 millioner, ikke? Altså, der er lidt forskel på dem, synes jeg. Medarbejdere på Amazons lager, de bliver behandlet som lort. Altså seriøst. Det er en af de selskaber i USA med allerflest arbejdsskader. Altså det er... De bliver udskiftet. Altså, kunstig intelligens, det er robotter, de kan overtage det, så ryger de med det samme. Ja, så de bliver allerede styret af algoritmer, ikke, i deres arbejdstid og sådan noget. Så det er... Jeg har kontakt til en amerikansk forsker, som forsker i Amazons arbejdspladser. Og det synes jeg jo også, nu vi snakker Elon Musk, altså helt sikkert, han er jo gal og genial på en eller anden måde, ikke? Han har jo selvfølgelig... altså, det er jo fantastisk, for eksempel med Tesla, det var jo en banebrydende virksomhed. Men jeg synes, det er ærgerligt, at han så for eksempel er modarbejder at have fagforeninger, når han så opererer her i Norden. Altså, hvorfor? Altså, hvorfor ikke være glad for, at medarbejdersiden snakker sammen? Og, altså... Det er fordi, det sløver produktion for ham, mener han. Ja, det tror han, det gør, men det er der ikke noget, der tyder på. Igen, hvis vi kigger på de nordiske lande, vores produktivitet, selvom vi er lande med meget højere organisationsgrad, er jo meget højere end i USA, for eksempel. Altså betydeligt højere. Altså, vi er simpelthen mere effektive, når vi går på arbejde. Og det tror jeg egentlig er meget naturligt, at altså, hvis folk føler sig trygge, også faktisk ved, at de har tryghed, hvis de mister arbejdet, det betyder også, at man er meget mere tilbøjelig til at skifte job. Og det betyder, at det man kalder sådan match-effekten, altså at du faktisk får det job, hvor du er allermest produktiv. Det er jo godt for dig selv, fordi du får en højere løn. Det er også rigtig godt for samfundet, for du betaler også noget mere i skat, og skaber noget mere velstand til vores samfund. Så ja, men altså, jeg tror, det handler om at finde balance. Vi skal skabe gode vilkår for det entreprenante, og det tror jeg, man har brug for i alle samfund. Jeg tror også, vi skal anerkende, men jeg tror, det er vigtigt at anerkende, at det ikke bare handler om, som du selv siger, at tjene penge. Der bliver skabt masser af innovation i den offentlige sektor også. Jeg læste også et interview med hende, der har opfundet den her nye Novo fedmemedicin her. Og hun sagde, jeg er socialist. Og hun får selvfølgelig en god løn. Det er jo ikke hende, der ejer virksomheden, men det var også ikke det, der var drivende for hende. Det var at løse et samfundsproblem. Og det tror jeg, det er for de fleste, ikke? Det er det der med at være med til at svare på noget, der er et behov for, eller en efterspørgsel efter. Og så selvfølgelig handler det også om en selv, og så siger du, det her med tid, at det handler om at få frihed. Ja, få frihed, ja. Men så kan jeg ikke lade være med at tænke på, hvis vi skulle skabe et samfund, hvor alle kunne det. Helt, tror du ikke også, at kunstig intelligens skal være med til det et eller andet sted? Altså, når det kommer, at de kan varetage de her gentagelsesjob, vi så har, at hvis der bliver jo snakket om, selv Elon Musk, som vi snakker om før, han snakker om universal basisindkomst, fordi at der simpelthen kommer til at være så stor arbejdsløshed i fremtiden, fordi at AI går ind og overtager så mange sektioner, ikke, som de allerede, det ser man allerede nu, at der er mange jobs, der begynder at ryge på det, eller i hvert fald blive lavet om til noget andet på nuværende tidspunkt, ikke? Der bliver snakket om universal basisindkomst, så det er jo noget, jeg håber på, at vi kommer til at ske, at vi mennesker, vi kan bruge mere tid med hinanden, og ikke have et så stresset liv, fordi jeg tror, at det, der gør, at vi mennesker er blevet så stresset den dag i dag, det er det der med, at når familier, når de får barn, måske 2 børn, så de børn, de er jo ikke helt gratis at få. Så vil de også gerne leve op til en eller anden form for status, man ser på sociale medier. Det er at have den federe bil, det flottere hus, måske vil man have et nyt ur, måske vil man have nogle flere ting. Hele tiden de der nye ting. Ja. Så i takt med, at din indkomst den stiger, så stiger dine udgifter også, og så bruger du bare mere og mere tid på arbejde, og så glemmer du måske de ting, som er allermest vigtige, hvilket er dine relationer, din familie og så videre, ikke? Man ligger nok ikke på sit dødsleje og tænker, satans også, jeg ikke fik det ur, men det kan godt være, man tænker, hvor ærgerligt, jeg ikke nåede at have mere tid sammen med mine børn, ikke? Så, præcis, og det er jo det, jeg gerne vil hen, at jeg synes, et samfund var bedre med, hvis vi ikke kun brugt alt vores, altså jeg synes, vi arbejder sindssygt meget for tiden, det gør jeg også selv, men jeg jagter jo noget. Jeg vil gerne skabe nogle ting. Jeg vil gerne skabe noget, der giver værdi til andre. Og så vil jeg også gerne
være selvstændig, og også gerne på et tidspunkt kunne blive økonomisk uafhængig, så jeg har mere tid til, hvad jeg synes, der er vigtigt. Det er det, jeg kæmper for. Jeg synes bare, det kunne være så fedt, hvis vi kunne indrette et samfund, hvor alle havde den mulighed. Altså, for eksempel det her med at være sin egen chef, ikke? Jo. I kapitalismen, der er det kun nogen, der kan. For der er jo nogen, der så skal arbejde for dig, hvis du nu skal være din egen chef. Så det ligger jo heller ikke til alle mennesker at være sin egen chef. Måske ikke, men i virkeligheden drømmen om at kunne være sin egen chef, den kan jo bedre realiseres, hvis vi faktisk sagde, at dem, der går på arbejde, de er deres egen chef. Jeg læste en ret spændende bog af en, der hedder David Ellerman, som er sådan en amerikansk økonom, og han siger, altså, i dag er det jo sådan, at det er ligesom, hvad kan man sige, det er pengene, der hyrer arbejdskraften, kapitalen, der hyrer arbejdskraften. Hvad nu, hvis man vendte den om på hovedet, så det måtte man slet ikke mere. Han sammenligner det med hvad hedder det nu, opgøret med slaveriet, og sagde, man må slet ikke lege arbejdskraft mere. Det forbyder vi. Altså, det er selvfølgelig en vild tanke. Så man må ikke længere sælge eller købe arbejdskraft. Hvordan får vi så produktion? Jamen, så er der arbejdskraften, der i stedet for at hyre kapitalen, altså det vil sige, dem, som altid er på en arbejdsplads, det er dem, der styrer den. Og så skal de selvfølgelig bruge risikovillig kapital, og den skal også belønnes. Altså, den skal forrentes. Men det er alt, men selve styringen af arbejdspladsen, altså dem, man er altid sin egen chef. Det er måske utopisk, men jeg synes, tanken er spændende, og i hvert fald kan man sige, at hvis alle skulle være deres egen chef, så kræver det i hvert fald en anden måde at organisere vores arbejdsmarked på end i dag. Men det kan også være, at alle ikke har lyst til det. Det kan være, at folk gerne vil have, at der er nogen, der bestemmer over dem. Men altså, jeg tror, at der er en stor vilje, et stort ønske altså, om at få mere indflydelse på sit liv. Men det ser man allerede i dag med mange unge mennesker, at de ønsker at blive selvstændige i dag. Så det er en ting, at der er flere, der ønsker, men der er også nogen, der bare synes, det er fantastisk, og de vil ikke starte en virksomhed, fordi det er fedt, man ved, man skal møde ind og have et 8-16 job, man ved, man får i lønning hver måned, man ved, når man er fri, så er man fri. Det er lidt en anden virkelighed for de fleste selvstændige entreprenører, der prøver at skalere store virksomheder, og det samme gælder også, når du er politiker, ikke? Altså, det er, man kan lidt sammenligne det er meget hårde jobs på en anden måde. Det ikke er det at være lønmodtager, ikke er et hårdt job, men det er to vidt forskellige ting. Ja. Og det er den der risiko, der er i det andet, ikke? Jo, altså det er helt klart, men man skal bare huske, at sådan, langt det meste sådan afkast af kapital, det går jo ikke til iværksættere. Altså det er jo typisk sådan passiv kapital. Det er jo store kapitalfonde og formueforvaltere, som henter langt det meste af, hvad kan man sige, overskuddet for virksomhederne. Ja. Så nogle gange bliver der også tegnet sådan et glansbillede af kapitalismen som sådan et system med en masse iværksættere, og det er der også, og det skal der også være. Men man skal bare huske, at der, hvor pengene virkelig strømmer hen, det er jo til BlackRock og andre af de store, altså i USA for eksempel, der er de bliver kaldt asset managers, ikke? Altså, men BlackRock for eksempel, de ejer, jeg kan ikke huske det præcise tal, men de er jo hovedaktionærer i stort set alle store amerikanske virksomheder. Og de har også direkte indflydelse, har jeg hørt, også med Disney og hvad retning de skal gå, ikke? Altså, de bestemmer jo sindssygt meget. Ekstremt magtfuld, og det er også en af tingene med kapitalismen, det centrerer også meget magt. Altså, og så siger man sådan, men det burde markedet gøre noget ved, ikke? Men det ser vi nu på bankerne for eksempel, ikke? Altså, der er jo i princippet fri konkurrence. Du kan vælge mellem forskellige banker. Men hvis du kigger på deres rentesatser, sådan på hvad du får på din lønkonto, så er det stort set 0 alle steder. Selvom de selv kan hæve en rente på 3,5%, når de så... Altså det, der sker, når du får udbetalt din penge, din løn, hvad det er jo, at du sætter dem ned i banken, og så sætter banken ind i Nationalbanken. Det er der, de har... Altså hver aften, når de lukker, hvis man skal sige det sådan lidt direkte, så ryger pengene, de likvide midler ind på Nationalbanken. Der får bankerne en rente af dine penge på 3,5%. Men du får 0%, hvis du har en almindelig lønkonto, måske 0,25 eller 0,5 maksimalt. Og det er alle bankerne. Så der må jeg jo bare sige, hvis vi havde en velfungerende konkurrence, så kunne det ikke være sådan. Og der ser vi sådan en tendens i verden, som også bliver kritiseret af mange økonomer, mod sådan det, man kalder større markedsmagt. Altså det er få store selskaber, altså specielt selvfølgelig inden for den digitale verden, ikke? Altså med Google og Apple og Meta og Amazon og så videre, som altså, monopol på mange sektorer, ikke? Som reelt udgør monopoler, eller det man, altså, eller oligopoler, altså hvor det er få meget dominerende. Ligesom i Danmark, hvor vi har 2 store banker, som er ekstremt dominerende, ikke? Og der fungerer konkurrencen bare ikke, og det betyder bare, at vi kommer til at betale alt for meget for de ydelser, vi har. Og der mener jeg jo, at der er det en god idé at gå ind og blande sig i markedet.
gå ind og regulere. Altså jeg synes for eksempel, at når det kommer til bankerne, når konkurrencen ikke fungerer, jamen så lad os indføre nogle rammer for deres konkurrence, eller sige, I skal overføre en del af den. Når Nationalbankens rente stiger, så skal I fandme give bankkunderne en del af den gevinst. I skal ikke løbe med den hele. Så kan nogen gøre det lidt bedre, nogen gør det lidt, men der skal være et loft over, hvor grådige I må være. Ikke? Det er sådan, det er jeg ikke spor bange for. Det er jo også sådan et sted, hvor der er en uenighed mellem os og sådan mere liberalistiske partier som Liberal Alliance. De vil altid sige, nej, men markedet klarer det bedst selv. Det synes jeg, der er alt for mange eksempler på, at det ikke gør. Men du tænker meget storsindet, synes jeg, med alt det her, hvor jeg føler, at implementere det her i Danmark alene, altså hvis man implementerer det her mange steder, så kunne jeg godt se, at det kunne fungere, ikke? Men det jeg bare har, hvis vi begynder at prøve at tilpasse konkurrencen på den her måde lidt, ikke? Så er også, hvis man hæver skatterne for virksomheder, så er det, at de fosser ud af Danmark, de her virksomheder. Altså det er det, jeg ser, hvis man begynder at hæve skatten for virksomheder, så er der rimelig stor sandsynlighed, at de bare flytter til et andet land, hvis man begynder at gøre de ting, fordi at Danmark ikke længere er konkurrencedygtig. Men hvis nu at i Europa eller USA og flere store steder gik sammen om at indføre det her, så kan jeg godt se, at det kunne fungere. Men hvis det bare kun er i lille Danmark, så tror jeg, man skal passe lidt på. Helt klart. Altså, der er jo grænser for, hvad man kan som et land, specielt et lille, og meget sådan, vi er jo et sådan meget eksporterende land, vi lever af handel med udlandet, ikke? Så der er helt klart grænser for, hvad man kan gøre. Man kan sige lige, bankerne, de kan jo ikke rigtig flytte, de skal jo operere her, ikke? Så der mener jeg godt, man kunne gå ind og lave noget regulering, som beskyttede kunderne, og det mener jeg også, der er nogle andre områder, hvor vi kunne. Jeg mener sådan set også, vi burde, ligesom i mange andre europæiske lande, have en offentlig bank. Altså frit valg. Det burde også være et frit valg til at sige, jeg gider ikke at være en del af den der hvidvaskbank eller skattelybank, eller hvad det nu er, man kan vælge imellem. Men jeg vil faktisk gerne bare have mine penge i en røvsyg, veldrevet offentlig bank, som man har i mange andre europæiske lande, har den mulighed, ikke? Men ja, altså helt sikkert, der er grænser for, hvad vi kan gøre i et land, og det er jo derfor, det er også vigtigt, for eksempel med EU, selvom vi tit synes, det er lidt kedeligt, og det synes jeg også nogle gange selv, ikke? Altså, man bliver helt, når man hører det. Men det er jo der, hvor vi kan gøre nogle ting. Faktisk er der jo lavet en global aftale omkring et minimum under selskabsskatten. Det er jo en god idé, hvor man siger, den skal minimum være 15%. I Danmark ligger den på lidt over 20% nu, ikke? Og vi ligger sådan set relativt lavt sammenlignet med mange andre lande, men det er jo netop sådan, at man ikke fortsætter sådan en konkurrence, hvor man bare konkurrerer hinanden nedad hele tiden. Så det er rigtig godt. Nu skal den lige implementeres, og jeg tror, at Trump har sagt, at hvis han vinder, så bliver den smidt i skraldespanden, ikke? Men han siger mange ting, Trump, ikke? Ja, det må man sige. Men jeg har jo mange iværksætterkammerater, hvor jeg hører historier fra dem. Jeg har også mange, der er mindre iværksættere, og det, jeg hører mange af dem sige, det er, Mark, du skal bare flytte ned til Portugal, fordi de har en eller anden skatteaftale, så skal du ikke betale særlig meget skat, og den er vist lige blevet gjort, så man ikke kan gøre det så meget mere, har Portugal indført. Og der er også nogen, der siger, at man skal flytte til Cypern. Jeg har også nogle kammerater, de havde startet et kæmpe firma i Danmark, som i dag er flere milliarder værd. De flyttede ned til Schweiz, fordi at de mente, at det kunne ikke køre rundt, hvis det var i Danmark, at konkurrencen ikke var der til. Altså, jeg skal ikke gøre mig klog på deres beslutninger. Jeg kan bare se, at der er rigtig mange, der flytter ud af Danmark på grund af, at vi ikke er lige så konkurrencedygtige som de her lande her. Ja. Hvad man kan gøre ved det, samtidig med at bevare velfærden. Det er jo det bedste scenarie, ikke? Jeg tror ikke, at altså, hvis man ser på sådan noget som Forbes, som sådan et stort businessmagasin, så hvert år så laver de sådan en, hvor det er bedst at lave og starte virksomheder. Og Danmark ligger altid sådan helt i top. Og det er jo fordi, altså, når du starter en virksomhed, så du skal jo først betale skat, når du tjener penge. Altså, hvis du iværksætter ikke tjener penge, så skal du heller ikke betale skat. Du skal betale noget moms, måske, hvis du har en omsætning. Men altså, det er jo ikke man kan sige, det, at man skal betale skat den dag, det faktisk lykkedes en, det er jo ikke det, der forhindrer iværksætteri. Jeg synes, vi skulle have meget bedre vilkår for iværksættere. En af de ting, nu beskriver du selv, det der med, det er usikkert at være iværksætter. Hvorfor skal det være det? Altså, hvorfor er det sådan, at hvis man er selvstændig, så skal man have en dårligere social tryghed end lønmodtager? Altså for eksempel... Jeg kan ikke modtage dagpenge, for eksempel. Det kan jeg altså, ikke, så hvis jeg bliver syg på et tidspunkt, så er jeg fucked. Jo, og det er i dag sådan, at hvis man... de er blevet lidt bedre med dagpengereglerne faktisk siden, fordi før i tiden, der skulle du vælge, om du var selvstændig eller lønmodtager. Nu kan du ligesom sammenregne dine indtægter, så kan man faktisk godt få dagpenge, men så skulle du lukke hele din virksomhed. Ja. Så lad os nu sige for eksempel, at der kommer en økonomisk krise, og den er forbigående, så skal man lukke det hele væk med kunderegistret, lukke hjemmesiden, alting, før man kan få dagpenge. Hvorfor det? I Sverige, der har de sådan en, der kan man ligesom
fryse, altså det er en periode, og så kan man modtage dagpenge, og det er jo meget klogere, fordi hvorfor skal veldrevne virksomheder på grund af et midlertidigt tilbageslag ligesom lukke? Så jeg synes, vi skulle gøre meget mere for iværksættere, men jeg tror ikke, det er vores skat, der står i vejen for iværksætteri, fordi du ved, man tjener ikke særlig mange penge til at starte med, og derfor betaler man heller ikke rigtig noget skat. Og så har vi jo de her regler, som jo er meget fordelagtige, at hvis du har en virksomhed, og det er et AS eller et APS, og det går galt, så hæfter du ikke personligt for det. Præcis. Jeg har lige det er fået... også en af grunden til, at jeg stifter mit som et APS, ikke? At det er... Præcis, der er også og der kan man sige, men... der tør du sådan set regningen af i fællesskabet, så det kunne jo være, jeg spurgte faktisk lige finansministeren, jeg stillede et spørgsmål ind i de ting, man kan, når man sidder i Folketinget. Hvor meget koster det egentlig samfundet? Hvad mister vi årligt i indtægter på, fordi der er virksomheder, der lukker og efterlader regninger? Det er alligevel 3 milliarder om året, eller faktisk lidt mere, jeg tror, det var 37 milliarder de sidste 10 år. Det er også en slags penge, det synes jeg også, man skal huske på som iværksætter. Går det galt, så kan man sende regningen videre til, i hvert fald en del af det videre til fællesskabet. Ja. Går det godt, så er det måske også fair nok, at man så også betaler tilbage til det fællesskab, sådan så det næste i rækken også får muligheden. Og så er der jo så dem, der så svindler med i Operation X og kontant, man ser ikke, hvor de udnytter system, hvor det er jo noget værd svineri, ikke? Det er noget værd svineri. Men... Så det er mere, jeg synes, det er godt sådan noget. Vi også har sådan noget som Vækstfonden, der er med til at støtte nogle nyopstartede virksomheder og kan give dem det her boost, ikke? Jo, absolut. Det er jo også en ting, som Liberal Alliance er imod, fordi ud fra sådan en meget ideologisk perspektiv, for det er jo en form for statsbank, ikke? Og det synes de ikke. Det skal være op til de private banker og yde lån. Det skal staten ikke blande sig i. Og det synes jeg også er sådan en meget sådan alt for firkantet ideologisk holdning, fordi Vækstfonden... Det vil være nogle krav, ikke? Altså, så man ikke bare kaster penge ud i ingenting. Altså. Fuldstændig, men de tjener jo rigtig mange penge, Vækstfonden, som jo går tilbage til samfundet og kan bruges til andre ting, ikke? Så ja, vi skal gøre mere for iværksætter, men jeg tror, det er lidt en myte, det her med, at vi ligesom er præget af, at det ikke er godt at drive virksomhed i Danmark. Alle sådan målinger, de viser, at det er rigtig godt, og det er jo klart, at vi har højere skatter end andre steder. Til gengæld har vi også super veluddannet arbejdskraft, som man jo får betalt. Altså, man betaler jo ikke som arbejdsgiver uddannelsen, det gør vi jo alle sammen, ikke? Det er også det, man skal huske lidt, det der, ikke? Altså, når man har succes, så er det jo også på ryggen af et samfund, som du ved, man kører på veje og broer, som er betalt af skat. Ens medarbejdere kan komme på sygehuset, det er betalt af fællesskabet, uddannelsen af ens medarbejdere. Hvis man fyrer dem, så er det ikke i mange andre lande er det arbejdsgiveren, der skal betale dagpenge og sådan noget, ikke? Og sygesikring og alt muligt andet. I Danmark, der kan man jo som arbejdsgiver, eller som virksomhedsejer, sådan set tørre rigtig meget af i fællesskabet, og det er godt. Men det er de store... Men derfor kan jeg godt blive lidt træt nogle gange af, når man så også synes, det er strengt, man skal betale den anden vej, fordi det er jo en byttehandel på en eller anden måde, ikke? Men det er jo de store virksomheder, jeg mere tænker på, fordi at Novo Nordisk, Lego, Mærsk og så videre, de betaler jo ikke den samme skat, som alle de andre virksomheder gør. De har jo en speciel aftale for at blive siddende i Danmark. Hvad den aftale præcis, den lyder på, det ved jeg ikke, men det har de i hvert fald. Det er klart, at der er mange af dem, der kan... Altså, de store kan jo tit lave alt muligt skattefikumdik. Men de betaler nu også rigtig meget skat. Novo Nordisk betalte rigtig meget skat sidste år. Men de har jo stadig en specialaftale. Det er det, der er sådan lidt... Ja, altså, jeg ved ikke, om de har decideret specialaftaler, men de har nok deres måder at flytte rundt på overskud, altså det, der hedder transfer pricing, ikke? Hvor man kan flytte overskud ud til... Men der kører nogle gange nogle store retssager, det er ikke så sjældent, at det faktisk er skat, der vinder de retssager. Men og der er desværre alt for mange virksomheder, som ikke betaler skat i Danmark, selvom de har været her i rigtig, rigtig mange år. Altså udlandske selskaber, som har opereret i Danmark i årtier, men ikke betaler skat. Det ser jo mærkeligt ud, ikke, når man er her og nyder godt af vores samfund og arbejdskraften og sundhedsvæsenet og alt muligt andet. Så... Jeg husker, der var mange, der prøvede at blive cancelled. Jeg kan huske, om det var BT eller Ekstrablad, der skrev de artikler med lavkagehuset eller et eller andet, hvor at folk de blev rigtig sure over det. Ja, men det er klart, altså, fordi der tror jeg også, vi danskere, vi har det jo sådan lidt en retfærdighedssans, ikke? Altså, det er ikke fordi, man siger, at man betaler sin skat med glæde. Det er nok ikke nogen, der bare gør. Hvem vil ikke helt gerne lave skat? Men, det er klart. Men omvendt ved vi godt, hvad vi får for de der skatter, ikke? Alt det, du beskrev før, ikke? Med adgang til sundhed og uddannelse, rigtig meget tryghed. Man kan gå trygt på gaden, og at den der sociale stabilitet handler også om, at der ikke er nogen... Altså, i de der lande, hvor uligheden er meget større end i Danmark, hvis man er rig der, så bliver man nødt til at bo i sådan nogle indhegnede områder, ikke? Fordi at
at uligheden er så stor, at kriminaliteten bliver meget højere, og dine børn bliver kidnappet, og jeg ved ikke hvad. Altså, vi skal også huske, men tror du ikke, at den der... Det med mange penge får også meget ud af et samfund, som er lige. Tror du ikke, at den her ulighed, fordi det er noget, jeg har tænkt over, at der skal være en vis grænse for den her ulighed, fordi der kan godt være stor ulighed i et land som for eksempel Schweiz, fordi at den, der så er nederst i hierarkiet, de har så mange penge, at det er fuldstændig ligegyldigt, der er den her ulighed, at hvis du når op til et vist beløb, så bliver uligheden ligegyldig. Altså det er dem, der virkelig ikke har særlig meget, hvor at uligheden bliver et problem. Det er klart, at den værste form for ulighed, det er den, hvor folk ikke har råd til at betale for mad og altså medicin og sådan noget. Og den har vi desværre også i Danmark, og den findes også i Schweiz. Det er måske mere som migrantarbejderne og dem, som ikke er schweiziske statsborgere, som jo udfører meget manuelt arbejde i Schweiz. Men hvad hedder det? Så den form for ulighed har vi også, men jeg tror nu også altid, ulighed vil være relativt. Altså, hvis du nu går i skole med nogle andre, ikke, og så kan det godt være, du kan godt have råd til at betale mad, eller dine forældre. Det er ikke sådan, at I sulter. Men hvis alle de andre har en iPad, og du ikke har, så mærker du også en ulighed. Eller hvis alle de andre har råd til at tage med på skiferien i gymnasiet, men du har ikke, så kan det godt være, at du ikke sulter, men det er alligevel en splittelse af et samfund. Altså, så jeg synes, at vi fandme skal passe meget på med, at den ulighed vokser. Nu er den vokset i 2 årtier. Lige meget hvilken regering vi har haft i øvrigt. Det er jo også en kritik af os selv. Vi har jo været parlamentarisk grundlag for tidligere regeringer. Det er jo ikke godt nok, at uligheden også er steget i de perioder. Ja, det er vel godt nok, at for eksempel, at hvis nu middelklassen den bliver større, ikke? Altså det er vel en god ting, tænker jeg. Altså det er mere de der top 1%, du tænker på. Det er og det er også der, vi har set den største ulighed udvikle sig, ikke? Altså man kan sige, hvis man skal se det sådan, så dem top 1%, de er bare stukket fuldstændig af fra alle andre de sidste 20 år, ikke? Og så sådan den almindelige lønmodtager, middelklasse, hvad vi kalder det, de har haft en økonomisk fremgang i Danmark. I modsætning til for eksempel USA, hvor de nærmest har stået stille, hvor eliten er løbet med det hele. Sådan har det ikke været i Danmark. Og så har vi en gruppe, som er hægtet helt af, ikke? Og det er jo meget folk, som ikke kan arbejde. Altså det er pensionister, som lever for alt for lidt i Danmark. Det er førtidspensionister, altså folk, der måske er ude for en arbejdsulykke. Og så er det mennesker, der er ramt af arbejdsløshed. Og mange af dem, der er ramt af arbejdsløshed lige nu, det er jo fordi, de har alle mulige andre problemer. Altså, de har vokset op med vold og misbrug. De er måske misbrugere, og som bare ikke kan klare det arbejdsmarked, vi har i Danmark. Fordi det kræver meget, som du selv siger. Altså, vi er super effektive, men det betyder også bare, at hvis ikke du kan yde maksimalt, så er du hurtigt ude af døren, ikke? Og det er jo derfor, at vi har en relativt stor gruppe uden for arbejdsmarkedet. Heldigvis lige nu bliver den mindre og mindre, og det er jo fordi, vi har sådan et kæmpe jobfest lige nu, ikke? Og der kan vi jo se for eksempel... Vi mangler arbejdskraft nærmest, ikke? Ja, det kan man sige. Der er jo stadigvæk folk udenfor, men for eksempel sådan noget som kvinder med anden etnisk baggrund, som jo historisk har været en gruppe, som har haft en overrepræsentation, og man kan sige, at der er flere af dem, der er arbejdsløse. Der ser vi nu, at det går eddermame stærkt med at komme i arbejde. Og det er jo ikke fordi, at man har skåret deres ydelser, altså gjort dem fattigere, som man ellers skulle tro, når man hører debatten nogle gange. Det er bare fordi, at arbejdsgiverne er sultne. Og de har ikke så stor en valgfrihed længere, så de er nødt til at ansætte nogen, der måske ikke kan yde 100% fra dag 1, og det giver altså nogle nye mennesker en chance, og det er jo fantastisk. Derfor så skal vi være vildt taknemmelige for, at vi har fuld beskæftigelse, eller noget tæt på det lige nu. Det er en meget vigtig målsætning i et samfund, for det er virkelig med til at give nogle muligheder, som de ellers ikke havde. Tror du, at... nu tænker jeg lidt ud for det, vi har snakket om. Tror du så, at penge kan gøre en lykkelig? Nej, det tror jeg ikke, penge i sig selv kan, men jeg tror, at det er nemmere at være lykkelig, hvis man ikke lider sådan afsavn. Men jeg tror ligesom, der er en grænse, når du opnår et vist antal, altså sådan et normalt liv, som jeg selv har. Altså, vi er jo i Enhedslisten, når vi er valgt i Folketinget, så har vi sådan en partiløn, som betyder, at den løn, jeg får, den svarer til, hvad en faglært metalarbejder i København får i gennemsnit. Så det er sådan en helt almindelig lønmodtagerløn, jeg får. Og det synes jeg tror ikke, at jeg vil blive mere lykkelig af at få meget mere. Altså, jeg synes, jeg kan have et virkelig godt liv. Jeg kan gå ud og spise, jeg kan tage på rejser, jeg kan købe det, jeg gerne vil.
Så, måske ikke alt, men det meste ting. Nej, ikke alt, men det som betyder noget for mig. Ikke? Ja. Altså så har jeg selv snart fødselsdag, så har jeg købt en våddragt til mig selv, så jeg kan bade eller svømme, selvom vandet ikke er varmt, fordi jeg elsker at svømme lange ture. Du ved, altså... men jeg tror, at hvis du mangler penge, så er det ved vi også fra forskning. Altså, hvis du skal gå og tænke over... Jeg kan selv huske det, fra da jeg var barn. Altså, det var jo sådan i 80'erne. Der var jo kæmpe arbejdsløshed i Danmark. Så min mor, hun var deltidsarbejdende. Og min stefar, han var arbejdsløs i lang periode. Vi havde ingen penge. Og det kan jeg da godt huske, at det skabte noget bekymring hos mine forældre. Sådan noget der med, at jeg skulle låne i slutningen af måneden hos min moster og onkel, eller sådan noget, for at have råd til at klare det igennem. Og så... Altså, og det kan jeg da godt huske, at jeg sådan selv også var lidt bekymret over nogle gange, der var bare, nu havde vi et godt netværk i mine bedsteforældre og sådan noget, så, som betalte, når vi skulle på ferie og sådan noget, ikke? Men så er det ikke, fordi jeg har sådan lidt afsavn på nogen måder, men det er klart, altså de der familier, som også findes i Danmark, som skal stå og vælge mellem, har vi råd til medicin, eller har vi råd til, at børnene skal kunne fortsætte med at gå til fodbold, ikke? Altså, der har det sådan lidt, det er fandme ikke i orden. Altså, i et så rigt samfund, som vi er, hvorfor? Hvorfor er der nogen, der skal leve med kæmpe overflod, altså have meget mere, end de kan bruge, og så være nogen, som skal have det sådan der? Altså, jeg forstår simpelthen ikke meningen med det. Altså, det er sådan, fucker med min hjerne på en eller anden måde, at vi accepterer det. Jeg tror, det handler lidt om, det forskning, jeg også har læst, det er, at når du når op til en vis grænse, jeg kan ikke huske, hvad det var i USA, om det var $110,000 eller et eller andet, at derfra og over, så gør det dig ikke mere lykkelig. Nej. Når du har ramt lige præcis det her niveau. At når du rammer et vist niveau, så alt over, det gør dig ikke mere lykkelig. Præcis. Og det er egentlig bare fylde, ikke? Nej, så er det klart, at lige meget hvor mange penge du har, så kan der jo ske de der uforudsete ting i dit liv, ikke? Altså, og så sådan helt banalt, jamen, altså, vi ved jo godt, hvad det vigtigste er i vores liv, det er jo relationerne. Altså, det er det jo bare. Det er jo ens kæreste, det er ens forældre, det er ens familie, det er ens venner, det er ens børn, når man får sådan nogle. Fedt vil det være, hvis man nu siger, at alle mennesker, de faldt om at døde i morgen, det var den sidste tilbage på jorden, og så er der adgang til alle penge og alt materialisme i hele verden. Det vil jo ikke være fedt, jo. Fuldstændig. Altså, du kan måske huske den gamle fabel der om kong Midas, hvor alt han rører til bliver til guld, ikke? Det var ikke så fedt. Fordi pludselig blev alle de mennesker, der omgav ham til guld. Og det er jo sådan, altså... Det tror jeg, og jeg oplever også, der er sådan en stigende erkendelse af det for mange mennesker. Det er også det, du selv beskriver omkring det her med at få noget mere frihed, altså fritid, altså selv kunne bestemme over sin tid, og folk snakker om det med hamsterhjul og sådan noget, ikke? Ja, men så skal vi jo så lige af med hende der, Mette Frederiksen, der vil os til at arbejde mere, arbejde, hvis vi skal den vej, fordi vi har en regering, eller i hvert fald en statsminister, som er besat af, at alle skal arbejde mere, selvom folk faktisk har den modsat, at man synes, det er blevet for meget, altså vores liv er blevet for indrettet mod bare at skulle sådan, have en uddannelse, ud på arbejdsmarkedet, arbejde så længe som muligt, så mange timer om ugen, så mange år som muligt. Så jeg vil jo gerne arbejde mere, men det er jo netop for at opnå det andet, og jeg tror, jeg har lidt det samme mindset med mig også. Jeg har fravalgt at bruge AI på min podcast, selvom jeg godt kan gøre det, og ansætte en til at redigere dem og personalisere dem, i stedet for at jeg bare smider en robot til at klippe det på 20 sekunder, og så smider jeg det ud. Selvom det vil spare mig for en masse penge hver måned, for jeg kan godt lide at give mulighed til folk. Jeg kan godt lide at skabe noget med de til andre, at de kan komme tættere på at leve af deres drømme. Jeg har rigtig mange på mit hold, der vil elske at kunne arbejde inden for den her medieverden, og leve af og lave noget kreativt, og lave det, de elsker, i stedet for måske, at de skal ned og arbejde i Netto, som de ikke gider, og så de kan leve af det her. Det vil jeg gerne være med til at hjælpe de her mennesker med. Så for mig handler det om det der med at skabe noget værdi for andre med det, jeg laver. Så. Men det tror jeg sgu, det handler om for alle. Også dem, der arbejder i et supermarked. Og det er jo... Altså, hvad fanden skulle vi gøre, så ikke der var nogen, der arbejdede i supermarked? Nu kan det måske efterhånden klares med... Men det er meget sjovt, det der med, hvad for nogle job, der ligesom er prestige i, og hvad for nogle, der ikke er. Ikke? Hvor jeg tænker over sådan... Da corona ramte, ikke? Langt de fleste af os, vi kunne sagtens undværes. Altså da vi blev sendt hjem, ikke? Altså alle mulige konsulenter, og mediefolk og journalister og sådan noget. Ja. Altså, dem kunne vi sgu godt klare os uden i nogle uger eller måneder, ikke? Men hvem var det, vi ikke kunne klare os uden? Så det var pædagogerne nede i børnehaven, så sygeplejerskerne i meget høj grad, selvfølgelig de ansatte på hospitalerne, og det var dem, der sad nede i supermarkederne. Og alligevel så er det sådan nogle job, som sådan ikke har særlig meget prestige, mange af dem. Hvorfor det? Ja. Og som også i øvrigt er dårligt lønnet. Altså, hvorfor er det man kaldte det sådan på engelsk essential workers,
Altså ligesom kernearbejder, det var dem, som bare ikke kunne undvære sådan en eneste dag. Det er så også dem, vi giver den dårligste løn. Det er sgu da mærkeligt. Enig. Noget jeg også kommer til at tænke på, gennem vi har snakket alt det her, fordi jeg ser jo politikere som værende nogle af de mennesker, som har det hårdeste job. Et af de hårdeste job, man overhovedet kan forestille sig at have. Så kommer jeg til at tænke på, hvordan det har påvirket dit liv sådan personligt. Der må være nogle ofringer, du bliver nødt til at lave, fordi det er ikke nemt at være politiker. Det er folk har holdninger til en, når jeg bare læser på Facebook og andre steder. Politikere er nogle af de mest forhadte mennesker, og nogle af de mest fulgte mennesker, på godt og ondt, både på sociale medier, men også af journalister, der graver i folks liv og bringer alt muligt personligt op, som... Ja. Altså, du skal have en vis form for speciel psyke for at være politiker, især hvis man er politisk ordfører, som du er, minister, statsminister. Man ser jo mange også knækker under for presset og vælger at gå en ny retning, når de har prøvet at være i politik. Så det er ikke et nemt job, så jeg vil bare lige få at sætte nogle ord på det, og sådan lige høre, hvordan det har påvirket dig. Først og fremmest, så har det altså sådan lidt sådan, jeg synes ikke, man skal pive i hvert fald som politiker, fordi at, det er også super privilegeret. Det er privilegeret på den måde, at vi får en god løn. Vi har en alt for god pensionsordning, altså også bedre end alle andre, ikke? Og så synes jeg personligt, det der også virkelig er positivt, det er jo sådan, at man faktisk får rigtig mange positive reaktioner. Altså når jeg går ned og handler ind, så er der går ikke en dag næsten, uden der er nogen, der kommer hen til mig og siger, hej, og jeg stemmer på dig, eller det er så fedt, det du laver. Og sådan, jeg mener, altså, hvor mange job er det lige, man oplever det? Hvor jeg tænker sådan, det burde alle, fordi jeg passer jo egentlig bare mit arbejde, ligesom dem, der arbejder på et sygehus eller en børnehave og alt muligt andet, ikke? Så, men altså, på den måde er det også et meget privilegeret arbejde, synes jeg. Så er det rigtigt, så er det også hårdt nogle gange. Altså, det der med at være, og det er nok generelt med at være kendt i offentligheden, altså, det er jo bare, du er jo ikke, altså, når du går på gaden og sådan noget, altså, eller du kører måske i tog, og har, lad os nu sige, at man kommer op og skændes med sine børn, eller sin kæreste, eller sådan, du ved, så tænker du, så sidder folk og kigger nu og tænker, ikke? Altså, man mister jo på en eller anden måde noget privatliv. Det er det ene, ikke? Og det andet er, at, at der er også den her ekstremt hårde tone. Jeg har ikke så meget oplevet det, jeg har meget få gange oplevet det i virkeligheden, at der har været folk, der sådan har været troende eller sådan over for mig nu. Ja, det er ikke så bekymret for, men hvad hedder det? Men selvfølgelig oplever det meget på de sociale medier, altså folk, der skriver de vildeste ting, ikke? Altså, alt fra bare sådan en tilsvining til deciderede trusler, ikke? Men altså, det sidste igen, altså, folk har så meget i munden. Dem, der råber højst, er sjældent dem, der er farlige, når det kommer til stykket, så... Jeg ved, hvor mange af dem egentlig tør stå ved det, de skriver på sociale medier i virkeligheden, ikke? Jo, men det er jo lidt det, der er med sociale medier. Det er nogle gange, så bliver folk jo bare nogle andre mennesker derinde, ikke? Og jeg oplever også nogle gange, hvis man faktisk går ind og siger, hey, hvorfor skriver du det der? Nogle gange, når jeg får en mail, der er lidt mere tilbøjelig til det, end når jeg får når det bare er på sociale medier, nogle gange nogen, der skriver en svinermail, jeg faktisk svarer dem sådan pænt ordentligt og siger, men hey, prøv lige at finde kammertonen. Så er der mange, der faktisk jo siger, nå jamen, det er også rigtigt og sådan noget, ikke? Altså, så jeg tror også, fanden tager lidt os alle sammen inde i de der sociale medier en gang imellem, ikke? Så det er da lidt nedslidt. Man skal få lidt hår, altså man får lidt hård hud, og det jeg sådan har tænkt meget over, det der med, hvordan man udvikler det der skjold, eller den der hårde hud, uden at miste ligesom også være sådan mild og god, altså at man også faktisk lytte, når der er nogen, der er pisse sur på dig over et eller andet, at du ikke bare så... Altså, fordi, du ved, at skjoldet er blevet så tykt, at du ikke lader dig røre noget længere, ikke? Altså, man faktisk bliver ved med at lytte til folk, også dem, man er uenige i, at det kunne faktisk være, de havde en point. Altså, det kunne godt være, at der var en grund til, at de var sure på dig. Så... Man skal passe på, at man ikke begynder at leve i sådan et ekokammer. Ja. Eller blive arrogant, ikke? Altså, ja. Eller synes man selv er verdens fedeste. Altså, det der med at bevare sådan en ydmyghed på en eller anden måde, ikke? Altså også netop, hvis man meget fået af, du gør det rigtig godt, så skal man også passe på, at det ikke sten til hovedet. Så det prøver jeg at gøre virkelig meget ud af. Jeg har heldigvis også nogle børn og en kæreste, der går til at få mig hævet ned på jorden, hvis det er sådan, at det bliver for meget, ikke? Men det er jo det, jeg elsker ved at skabe den her podcast, det er netop for så mange forskellige synsvinkler ind. Altså, den ene dag kan jeg have en, der siger, at han synes, at
absolut ikke, at hash skal forbydes, og alle stoffer, de skal forbydes fuldstændig, og det er en total måde, og så den næste dag kan jeg have en, der sidder og siger, jamen jeg synes, at alle stoffer skal legaliseres, ikke? Og at få alle de her forskellige synspunkter, det synes jeg jo er interessant, fordi at jeg er meget åben som person, jeg er meget åben over for nye idéer, og det synes jeg, det er vigtigt at være, men det må jo et eller andet sted også være en udfordring, når man er politiker, fordi der er man jo valgt ind på nogle ting, man skal stå ved, ikke? På et eller andet punkt at man godt blive klogere, men man kan ikke afvige fuldstændig fra det. Helt klart. Det er klart. Altså, du er jo på en måde inden for en eller anden ramme med det parti, som du repræsenterer. Men omvendt, altså, og det er måske også fordi, min ungdom havde nogle lidt utræede holdninger til nogle ting. Der har jeg tænkt meget over siden det der med, okay, når jeg kunne mene noget så stærkt dengang, som viste sig at være forkert, hvordan kan jeg så vide, at det, jeg mener i dag, ikke er lige så forkert? Kan du forstå, hvad jeg mener? Ja. Og det betyder, at jeg er faktisk meget opmærksom på, for eksempel på de sociale medier eller andre steder, møder jeg et argument, som faktisk jeg ikke kan svare på, i forhold til de holdninger, jeg har. Jamen, så er der jo 2 muligheder. Det ene, der er jo at gå hjem og tænke og finde et argument, der holder. Og det andet, der er jo at sige, jamen, så må jeg jo flytte min holdning. Altså, og det oplever jeg da en gang imellem, jeg tænker, okay, det der, den var sgu svært at komme igen på, ikke? Er det journalister eller andre? Det kan være borgere, det kan være politiske modstandere. Og det tror jeg er ret vigtigt, ikke? Altså, fordi... Og så er det klart, så er der grænser for, jeg kan jo ikke lige lave Enhedslistens politik om fra den ene dag til den anden, men der er jo nogle gange, vi flytter os politisk. Det har vi gjort for eksempel, når det gælder sådan noget EU-spørgsmål i Enhedslisten, ikke? Altså, hvor vi var meget sådan før i tiden, vi skulle bare ud af det så hurtigt som muligt, ikke? Hvor vi i dag siger mere, jamen det er her, og der er positive og dårlige ting ved det, men det er en virkelighed, og derfor handler det først og fremmest om, hvad bruger vi det der EU til? Altså, bruger vi det til at... beskytte Amazon, eller vi bruger til at beskytte medarbejderne i Amazon, hvis man skal gøre det sådan grundlæggende. Ikke? Bruger vi det til at give borgerne nogle rettigheder, eller bruger vi det til at give nogle store virksomheder nogle rettigheder? Ikke? Jeg har set Margrethe Vestager i EU, der kæmper meget for eksempel Spotify eller andre virksomheder, der laver konstante sagsanlæg mod Apple, ikke? Præcis. Det kan du vel godt lide. At, Det er klart, det er jo sådan noget anti-monopol-arbejde, som man laver, ikke? Og det tror jeg er ret vigtigt lige nu, ikke? Fordi ellers så bliver vi... der er nogle spillere, der er så stærke, at der skal noget modspil til. Så ja. Men ja, det er sindssygt vigtigt, at vi har et samfund, hvor meningerne brydes. Altså, hvor der, som du siger, nogen går ind for fri legalisering af stoffer, nogen gør det modsat. Og jeg synes, det er noget af det bedste ved Danmark, det er, at vi godt kan finde ud af at snakke sammen på kryds og tværs. Ikke? Der er også nogen, der tror, vi hader hinanden inde på Christiansborg. Det gør vi jo ikke. Altså, nu Alex Vanopslagh, vi har et super god relation, meget stor respekt for hinanden, og det har vi jo med de fleste. Og det er meget forskelligt faktisk fra mange andre lande i Europa, hvor man nærmest ikke hilser på hinanden mellem højre og venstrefløj, når man møder hinanden på gangen i deres parlamenter. Det synes jeg er sindssygt vigtigt, altså fordi selvfølgelig skal vi huske, politik handler jo om, at meninger brydes. Altså men vi har jo lagt de meninger ind i en hvad kan man sige, en relation, eller i et system, og det er derfra, det er der, vi tager diskussionerne, og så kan vi godt bagefter, når vi går udenfor, have respekt for hinanden som mennesker, også fordi vi kan have respekt for, at den anden i hvert fald, om ikke andet, har et demokratisk mandat for borgerne, som fortjener respekt. Og med det, Pelle Dragsted, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi du gad at komme forbi. Af. Ja. Så jeg håber, du kigger forbi en anden gang. Meget gerne. Det var en fornøjelse. Tak fordi du kom. Selv tak.